Yes. Jeg vil bevise sætningen for bestemmelse af x i en andengradsligning. Så vil jeg lige starte med at skrive andengradsligningen op. Ax i anden plus bx plus c er lige med 0. Og måden vi finder x på, det er at sige x er lige med minus b plus minus kvadratrunden af d over 2a. Så vil jeg lige vise diskriminanten. Det finder man ved at sige b i anden minus 4ac. Og nu vil jeg så gå i gang med selve beviset for andengradsligningen. Så jeg skriver lige op igen. Ax i anden plus bx plus c er lige med 0. Det jeg vil starte med at gøre, det er at gange 4a ind i alle led. Så vi starter med at sige 4a i anden, x i anden plus 4a bx plus 4ac er lige med 0 gange 4ac. Og 0 gange 4ac, de giver bare 0, så de går ud med hinanden. Derefter så vil jeg plusse med b i anden inde på begge sider af lighedstegnet. Så gør vi at sige 4a i anden, x i anden plus 4a bx plus 4ac plus b i anden er lige med b i anden. Det her det bare kan 0. Sidste step, der vil jeg så minus med 4ac. Så igen skal vi lige nærmere 4a i anden, x i anden plus 4a bx. Og der står plus 4ac og minus med 4ac, så vil de gå ud med hinanden. Så jeg skriver bare plus b i anden. Og så skal jeg også gøre på den anden side, så jeg siger b i anden minus 4ac. Og det vi har her, det er det, som jeg minder om diskriminanten her, eller det er diskriminanten. Så derved kan vi skrive hele det her stykke om til diskriminanten. Så 4a i anden, x i anden plus 4a bx plus b i anden er lige med diskriminanten. Og det vi har her, det minder lidt om første kvadratsætning, som jeg siger, at den ansummerede toledede størrelse, der vil det give kvadratet af første led plus kvadratet af andet led plus det dobbelte produkt. Og det er lidt det, vi kan se her. Så derfor, så hvis man tager fjerner potensen her, så er det en parentes, vil det blive lavet om til 2ax plus b i potens er lige med d. Så det første kvadratsætning siger, det er, at alt det her, det kan korte ned til kvadratsætningen her, så det er i potens i en parentes. Og så for lige at isolere x her, så vil jeg starte. Alt det her, vi gør her, det er ligesom for bare at få et x, fordi det er det, vi skal finde. Så derfor så vil jeg lige starte med at tage kvadratroden af det for at fjerne parentesen. Så vi siger 2ax plus b er lige med kvadratroden af d. Og nu vil jeg så gerne trække b fra på begge sider. Og som vi ved fra vores anden sætning, så er så lige meget, hver gang man tager kvadratroden af noget, lige meget om det er minus eller plus, vil det altid give det samme tal. Så det kan vi også tage over i vores bevis her, hvor vi så siger, at så trækker vi så b fra på begge sider, så 2ax tilbage er lige med minus b, og fordi vi har vores sætning her, så vil det så være plus minus kvadratroden af d. Det vi så mangler nu, det er bare at dividere med 2a på begge sider for at få isoleret x. Det vil sige, at x er lige med minus b plus minus kvadratroden af d over 2a. Og dermed har vi isoleret x og bevist sætningen for bestemmelse af x i andengradsligningen.